Da er vi samlet her for å ha aktivitetslederkurs for de som skal være med og styre mandagstreningene. Og under ledelse av Patrick Kai så skal Per nå vise noen oppvarmingsøvelser som det vi alle gjør. Det som er vigtigt er, nu når vi skal varme op, det er, at vi tager de lange rygstrækker først. Jeg ser mange, der begynder med rotationer. Det vil over tiden skade ryggen. Den her øvelse, let bakover. Og så ned til. Og der får der også strukket godt op i muskulaturen, op i skulderpartiet. Næste øvelse kan være, at vi tager ned bakhovedet, og når vi tager op, så kan der udmærket begynde at strække på tæerne. Vi får med lægmusklerne, og vi får også en balanceøvelse. Mærker det? Så kan der gå over til strak arm og sidelæns bøj. Vigtigt, at vi beholder fødderne i bakken. Og ikke hakke, men tøje godt. Så placerer vi kølen i navlen. Der lager vi en halvformet bevægelse, og så tøjer vi lysken hernede. Kender det? Og så går der ud til den andre side. Så vi får tøjet godt. Der er der ofte, der kommer skade. Lysken i slag. Det er vondt, når man tøjer. Altså. Så musklen godt med. Kender det? Og så får vi slagen med i bevægelsen også, så vi får en mere naturlig bevægelse. Okay, lægger vi kølen op hit, så tager vi rotation til venstre og så til højre. Og der er det vigtigt, at vi beholder fødderne i bakken. Og der tøjer vi godt også. Det er en øvelse for den øvre del af ryggen. Skal vi nedre del af ryggen, så tager vi bare kølen ned her. Så får vi pludselig en større svingbue etterpå. Behold fødderne i bakken, så du roterer op i ryggen. Så roterer du med i hoftene. Det er ofte kompensation for manglende rotation. Det er bra. Vi kan tage med en balanceøvelse med opvarmning. Holder kølen sådan. Så går vi ud i et dybfald. Der. Stå. Kør ned til bakken. Behold vægter. Op igen. Venstre. Stå støtte. Og højre. Og så vi benmuskler med. Venstre. Der er der den sidste testen, der hedder Around the Head, hvor vi går ned og sætter os på hook. Vi sætter os på en stol. Klarer vi den testen, er vi fit for golf. Den skal holdes bare hovedet. Mange vil i hvert fald bakover, hvis der har elever eller golfer, som falder bakover, så har de strukturer, som er for stramme. Det er godt. Og svinger lidt med køller. Op. Og venstre.
Og der kan vi til sidst have en tøjeøvelse, for lægmusklen støtter os til køller, og lad hælen gå ret bak, ikke skævt, men ret. Så tøjer vi nedover. Mærker smerten i lægen. Kender det? Er det? På bagersten. Så bøjer vi knæet lidt og gør det samme. Der får vi den muskel under lægen, som vi altid får så vondt i til at starte med. Den glemmer vi. Fuldstændig. Og så høj. Kan vi køre lidt rundt med den ankel på venstre side. Hvorfor er det så vigtigt, Roar? Med den ankel der. Ja. Hvis ikke den er klar, det vil sige, at vi tager et ytslag slik, ser der anklen, hvordan vi vrider på den. Den er vigtig. Hvis folk ikke har bevægelse i den og opvarme, så gør de sådan. Ser der anklen? Det ser jeg mange gange. Den skal vi være tøjelige i. Bøje, tøje. Tak for det. Tak skal du ha.